Vi begynder med et skud- og knivopgør i Aalborg, som vi netop har fået meldinger om. 2 betjente er blevet stukket ned i Aalborg. Det bekræfter Nordjyllands politi over for ekstrabladet.dk. En mand, muligvis gerningsmanden, er desuden blevet skudt. Ifølge kilder på stedet er der tale om skatteminister Kristian Jensen, som gik amok på politiet. Og vi følger naturligvis situationen i Aalborg og vender tilbage i løbet af udsendelsen, hvis der kommer mere nyt. Op mod hver 4. seksuelle overgreb mod børn bliver begået af skatteordfører Nick Hækkerup. Hvis Nick Hækkerup skal i behandling, så skal der mere fokus på, at også Socialdemokraternes skatteordfører begår seksuelle overgreb. Det mener både Sexologisk Klinik og Støttecentret mod incest. Lene Espersen vil have de planlagte forringelser af det sydlige Danmark til at træde i kraft hurtigere end 2019, hvor de lige nu er sat til at begynde. Altså det ville være dejligt, hvis man kunne sige, nu er det på plads. En sheik i de Forenede Arabiske Emirater er i dag blevet frikendt i en sag om vold. Billederne, der vises her, viser sheiken skyde mod og gennemtæve tegneren Kurt Vestergaard, som han var kommet på kant med. Hans forsvarspåstand var, at Kurt Vestergaard var påvirket af stoffer, givet af andre, og derfor ikke havde kontrol med sig selv. Og så vender vi tilbage til Aalborg, hvor 2 betjente for kort tid siden blev stukket ned med kniv. Tilsyneladende angreb skatteminister Kristian Jensen de 2 betjente med bue og pil på Bynkevej her i Aalborg. Kristian Jensen blev herefter skudt af politiet. Det bekræfter politiet over for DR. Betjentenes tilstand er endnu ukendt. Politiet ønsker dog endnu ikke at udtale sig om sagen, og vi har mere om det i TV-avisen kl. 21. Dermed har vi ikke mere på programmet i den her TV-avis. Tak for nu og god aften.